så er der igen to mand nede. Han slår sig virkelig. Men den her, den er grim. Han har slået sig gevaldigt. Det ser lidt alvorligt ud, det synes jeg. Det er jo, der er noget, der simpelthen skal sættes på plads. Samarita inde på banen. Som også har været så uheldig med skader. Ja, det er muligt hovedet, tror jeg, gjorde. Ja, det skal jeg sandelig lige love for. Ren stempling af fodsålen for os. Det er så godt at tage hensyn til en modstander. I feel fine.